Det her, det er rigtig interessant. Det ser nemlig ud til, at aktiemarkedet, når vi når hen mod 2024, kan se frem til en stigning på næsten 10%. Og glæden stopper ikke der, fordi man er nemlig ude at vurdere, at aktiemarkedet altså kan være i en langvarig positiv tendens fremadrettet helt frem til 2026. Den her forudsigelse, det er en, der blandt andet kommer fra Phil Orlando, der er kapitalforvalter hos det, der hedder Federated Hermes. Og så kan man selvfølgelig sige, at der er jo rigtig mange forudsigelser derude. Der er nogen, der forudsiger, at markedet kan gå den ene vej, og markedet går den anden vej, og der bliver ofte skudt sådan lidt i øst og vest. Det, der dog er rigtig interessant i forhold til lige netop den her forudsigelse, det er, at den rent faktisk bakkes op af en lang række parter, der rent faktisk ser det samme mønster eller den samme tendens, vi har gået i møde. Blandt andet Bank of America, Royal Bank of Canada og Goldman Sachs har været ude med nogenlunde identiske forudsigelser i forhold til den her stigning, aktiemarkedet altså har udsigt til her i den nærmeste fremtid, og måske endda helt frem til 2026. I den her video, der kommer jeg til at opdatere jer på den her situation, hvad du har behov for at vide, hvad det rent faktisk er, der ligger til baggrund for det her, og hvad du kan gøre som investor, hvis du altså går og tænker på at gerne vil udnytte den her situation. Husk som altid, smid rigtig gerne et like efter videoen her. Jeg bruger rigtig meget tid på det indhold, jeg laver her på kanalen, så hvis du bare lige gider at klikke på like-knappen, så vil det altså hjælpe min kanal super meget. Skriv også rigtig gerne en kommentar til, hvad du tænker i forhold til den her forudsigelse, og om det måske kan være med til at ændre din strategi her i den nærmeste fremtid. Kunne du gerne tænke dig en gratis investeringsplan, så har jeg et såkaldt referencelink nede i beskrivelsen til det, der hedder Nord Investment. Her kan du blot ved at besvare en række spørgsmål få en gratis skræddersyet investeringsplan sendt til dig. Så tjek det link ud, det har jeg nede i beskrivelsen af videoen her. Aktiemarkedet i 2023, det har været sådan lidt en op- og nedtur, men sådan overordnet set, så må man sige, at det er gået forholdsvis godt. Altså lige hvis vi ser bort fra det danske aktiemarked. Men altså hvis vi ser mod USA, så kan vi se, at sådan noget som S&P 500, det er gået frem med omkring 19%, og det er noget mere teknologistærke Nasdaq 100 har altså set en kanon fremgang på omkring 47%. Der har været rigtig mange ting, der har været sådan i spil i forhold til økonomien generelt set og aktiemarkedet, når vi ser tilbage her de seneste over 2 års tid. Og lige for sådan at komme helt op til speed, så er det jo især det her med økonomien over fra USA og de her rentestigninger og renteniveauet på det amerikanske marked, som også ligesom efterfølgende har haft indflydelse både på Europa og så det danske marked. Det er jo sådan, hvis vi ser tilbage, jeg tror det er en halvanden års tid efterhånden, så var inflationen i samfundet, den var jo tårnhøj. Både i USA og også i Danmark, hvor vi jo altså så en inflation, der kom lidt over 10% på et tidspunkt. Og en af de her værktøjer, man jo så har haft taget i brug, det er jo det her med at så hæve renten i samfundet. Og når der hæver renten, så bliver det dyrere for virksomheder og også privatpersoner at gå ud og så optage et lån. Og ved så at gøre det dyrere for de her virksomheder, og selvfølgelig også privatpersoner, og så optage lån, så gør det så også bare, at man alt andet lige kommer til at så tjene lidt mindre, og økonomien altså ikke kommer til at buller lige så meget. Og det har jo også haft en rigtig fin effekt i forhold til det her. Vi har i hvert fald set, at inflationen den er faldet som et resultat af det her. Den har altså været i den her nærmest støt nedadgående kurs. Og så i forhold til det her med, at man altså er så ude og vurdere, at aktiemarkedet kan komme til at se en rigtig fin stigning, når vi går frem mod 2024, men altså også længere frem endnu. Helt konkret så har man taget udgangspunkt i S&P 500, det her store aktieindeks over fra USA med 500 af nogle af de største virksomheder derfra. Og det er altså det her indeks, man er sådan ude at sætte nogle tal på i forhold til, jamen hvor vurderer man det kommer til at så ende henne. Der er sådan lidt forskellige holdninger til, hvor meget det kommer til at stige, men man peger på, at det kan stige med en 6-10% i 2024, så S&P 500 kan komme op på et niveau på omkring 5.000. Og det er blandt andet den her kapitalforvalter Phil Orlando, der er ude og sætte lidt ord på i forhold til, jamen hvad er det for nogle årsager, hvad er det for nogle begrundelser, man har for, at aktiemarkedet rent faktisk kan ende ud i det her. Og som sagt også noget, som både Bank of America, Goldman Sachs og Royal Bank of Canada, plus nogle andre parter også, er ude og så bakke op omkring, altså de har nogenlunde de samme holdninger. Et af de største punkter, det er i forhold til det her med rentestigningerne, fordi det er sådan, at nu vurderer man rent faktisk, at der er lille sandsynlighed for, at der kommer til at være flere rentestigninger her i den nærmeste fremtid. Og der er rigtig mange, der peger på, at der rent faktisk kommer til at så være rentefald, når vi altså ser hen mod første halvdel af 2024. Rent faktisk så er man ude at lave nogle målinger på det her, der viser, at der pt. Er 81% sandsynlighed for, at der rent faktisk kommer rentefald, når vi altså ser frem mod første halvår af 2024. Og det er noget, der plejer også at udløse en ret god stemning for aktiemarkedet, og at vi altså svært for som resultat kan se et aktiemarked, der kommer til at stige endnu mere. Et andet punkt, det er, når vi ser mod obligationsmarkedet, for
Renten på obligationer, jamen de har jo en tendens til at så stige som en naturlig konsekvens af, at renten i samfundet kommer til at så stige. Og de er nu blevet så høje, at de har været med til at så hjælpe på at stramme økonomien så meget, så at sige. Netop fordi, at de her virksomheder, der jo ligesom udsteder obligationerne, de skal udbetale nogle højere renter til deres investorer, eller de stater, der udsteder de her obligationer, jamen skal jo betale nogle højere renter til dem, der investerer i obligationerne. Og det er altså med til at så stramme økonomien endnu mere, altså få inflationen også til at så falde endnu mere. Og det er altså også et af de punkter, man er ude at pege på, er en god indikator for, at aktiemarkedet nu altså er begyndt at gå en rigtig god tid i møde. Og når vi jo altså ser overordnet set på det, så det renteniveau, vi jo altså har i samfundet, jamen det er jo rigtig højt pt. Når vi ser tilbage de seneste 25 år, så skal vi altså helt tilbage til omkring finanskrisen, eller lige før finanskrisen, før vi altså så et renteniveau, der var lige så højt. Ellers har vi været vant til, at renteniveauet har været forholdsvis lavt, så det er en lidt mere normal situation at se et lavere rente, end det vi rent faktisk oplever nu. Så det er også en af de ting, der kan give nogle indikationer om, at vi har nok i virkeligheden set toppen af det her renteniveau, som vi altså oplever pt. Der er jo selvfølgelig ikke nogen ting, der er sikkert, men det her det er jo sådan lidt nogle forventninger i forhold til, jamen, hvordan plejer tingene at udarte sig sådan historisk set, når vi ser på den situation, vi altså er i pt. Der er jo stadigvæk en mulighed for, at der kan komme yderligere rentestigninger. Det er jo sådan fedt, de vil jo gerne ud på de her 2% for inflationen, og det er jo noget, de har været ude at udmelde, at der kan rent faktisk godt gå lang tid, før vi rent faktisk når ned på de her 2%. De har endda været ude i deres rapport og så udmeldt, at der kan vi måske endda gå helt frem til 2026, før vi rent faktisk lander på 2%. Det betyder jo ikke, at renten nødvendigvis kommer til at stige endnu mere, men det gør måske også, at renten måske ikke kommer til at gå ned i helt det her nulniveau, vi nærmest havde oplevet den i, for ikke så langt tilbage. Så noget af det, der jo helt er afgørende, jamen det er især inflationen. Hvor kommer den til at blive? Nu har vi jo også set de seneste par måneder, der er den gået sådan lidt op og ned, så det er noget af det, der er vigtigt at så holde øje med i forhold til, om der kan komme en yderligere rentestigning her, måske i december måned, hvor det næste Fed-møde altså bliver afholdt. Så har vi også en situation som Ukraine og Rusland. Hvad kommer udfaldet til at blive der i forhold til de parter? Så har vi jo situationen nede omkring Israel, der jo også er super aktuel pt. Hvor blandt andet sådan noget som olieprisen kan gå ind og få en rigtig stor konsekvens, hvis nogle af de omkringliggende parter kommer til at blive endnu mere involveret, blandt andet sådan noget som Irak, Iran og Saudi-Arabien, da det er rigtig store eksportører af olie. Og prisen på en tønde olie har generelt set været rimelig nedadgående, når vi ser tilbage her den seneste tid. Og hvis den her situation kommer til at udvikle sig endnu mere, så kan vi altså komme til at opleve, at oliepriserne kan komme til at stikke meget mere af. Og det er altså noget, der nok alt andet lige vil få en stor betydning for økonomien og aktiemarkedet. Jeg vil sige, at jeg er sådan overordnet set positiv i forhold til de her udmeldinger. Og jeg synes, det giver fin mening i forhold til, når vi ser på, hvordan økonomien er pt., hvordan det hele egentlig hænger sammen i forhold til renteniveauet og obligationerne og alt det, vi jo altid ligesom har talt om. Som nævnt, så er der ikke noget, der er sikkert, og der er ikke noget af det, jeg nævner her i videoen, der skal ses som økonomisk rådgivning. Men det er jo ligesom for at oplyse omkring, jamen, hvor er vi egentlig henne i økonomien pt. Og hvis tingene fortsætter, som de jo har gjort her på det seneste, jamen, så kommer det jo til at betyde, at der vil være en rigtig god stemning på aktiemarkedet. Og så vil man kunne se mange af de her store indeks komme til at så stige rigtig meget værdi. Nu nævnte vi jo både S&P 500, der er det her brede indeks for det amerikanske marked, men der er jo så også en Nasdaq 100, hvor der jo er lidt mere fokus på mange af de her teknologistærke virksomheder, som udgør nogle af de største virksomheder på det amerikanske marked. Og det er jo nok sådan en indeks, der kan komme til at stikke rigtig meget af, især sådan noget som Nasdaq 100, hvis vi altså bare kommer til at se, at snebolden kommer til at rulle endnu mere her i den nærmeste fremtid og ind i 2024 og måske helt frem til 2026. Jeg er selv en langsigtet investor, men det her det er jo stadigvæk noget, der er med til at gøre, at jeg selvfølgelig bliver endnu mere fokuseret på, jamen hvad kommer der til at ske her i den nærmeste fremtid? Hvad kan det få betydning for aktiemarkedet? Og skal man måske endda overveje sig at gå ind og så investere lidt ekstra penge, hvis man altså har nogen liggende pt. Men altså, jeg er stadigvæk en bred investor, så skulle der alligevel ske noget negativt, og vi ser en aktiemarked, der er gået den anden vej, altså vi begynder at se markedet gå nedad, jamen så er det ikke noget, der vil få mig til at så sige, jamen så skal jeg stoppe med at investere, fordi jeg har ikke planer om at skulle bruge mine investeringer før om mange år ud i fremtiden. Skriv rigtig gerne ned i kommentarfeltet, hvad I tænker omkring det her. Synes I, det her det godt kunne give et signal om, at vi rent faktisk kommer til at se et aktiemarked, der kommer til at gå endnu mere i plus her i den nærmeste fremtid? Skriv rigtig gerne, hvad I tænker ned i kommentarfeltet. Og har I ikke allerede gjort det, smid os rigtig gerne et like efter videoen her. Det hjælper min kanal super meget. Tak fordi I så med. Det vil ses igen næste gang. Kan I have det rigtig godt. Hej.